Okay. Damer og de få herrer, der er. I er alle sammen velkommen. Vi vil gerne sige rigtig hjertelig velkommen til årets sommerfest. Vi er til kvindesommerfest for kvinder i de forskellige netværk, der er rundt omkring på Amager. Så kvinder, der ligesom kommer i diverse forskellige projekter, foreninger eller tilbud, eller hvad det nu måtte være, som er medlemmer eller frivillige, kommer her sammen med deres samarbejdspartnere og fejrer sommeren. Børnene er beskæftiget, i hvert fald mange af dem udenfor, så nu er det bare os. Og hvordan vil sige noget? Jamen, velkommen, og det er dejligt at se så mange. Jeg skal præsentere det seneste hold af kvinder, der bliver uddannet som miljøambassadører. Og den her gang er det Asma, det er Saleha, det er 19 kvinder, og Idiva, som sidder også der, som har uddannet sig som miljøambassadør. Hvis I vil gerne høre noget om det her, eller omkring energibesparelse, vandbesparelse, I kan kontakte mig og miljøambassadørerne. Tak. Jeg tænker, men det her kvarter, der er rigtig forskellige boligforeninger. Det er materiale til, hvordan man stemmer. Og vores målgrupper, de er alle de indvandrere, eller flytninger, som de kan ikke finde ud af, hvordan man stemmer på forskellige sprog. Du kan godt læse de her på forskellige sprog. Arabisk, urdu, tyrkisk, somalisk. Og det er rigtig meget stor hjælp. Jeg er på det små her på Amager, og jeg er rigtig glad at være. Og nu vi har de stemme, jeg er rigtig glad at være med. Skal have madskolen jorden rundt her. Jeg vil lige sige et par ord. Kære madværtinder, kære madaktører, sammen med mig og vores kok Benjamin Carlsen gjort en kæmpe indsats for at nå dertil, hvor vi står nu med madskolen. I har været med til at skabe en idé til en skole, I kan være stolte af. Vi går ud, og så laver vi mad og har ingredienserne med. Og som regel så er det tit sådan noget, som ikke alle kender, som kommer fra vores kultur. Så fortæller vi lidt, hvad det er, og en historie bag det. Jeg synes, det er en succes. Jeg synes, der er sindssygt mange kvinder i alle aldre og etniciteter på kryds og tværs. Jeg har set så mange ansigter fra miljøambassadører til Amager til bydelsmødre. Så det er så rart og dejligt, at de mødes med hinanden. Og ligesom den her fest, det er en bygget bro mellem forskellige kvinder fra forskellige områder. Fra Olvanplan, fra Amagerbrogade, fra Holmbladsgade, fra Sønderhavn. Det er så dejligt at se så mange ansigter.
Tak for alle har sat nogle kræfter og tid til i dag.